nye på YouTube, ikke også? Men vi vil gerne være YouTube-fame. Så vi har oprettet den her, der hedder virkelig fail, så vi sådan kunne vise folk, hvordan man ikke er fail. Altså, hvordan man ikke er virkelig fail. Så det er sådan det, vi vil vise jer nu, okay? Sådan bliver det scene. Halløj. Hej. Altså, jeg hedder Diana Diamond Co, og vi skal lave sådan noget fame scene tøj, altså, fordi det går bare ikke, at man er kitty og ikke ved, hvad for noget tøj man skal gå i. Så nu viser jeg noget forskelligt tøj. Jeg gik så se udvalget, ikke? Fordi udvalget... Og så begynder vi at fortælle. Så tager vi det på, og så fortæller vi, hvad man kan bruge det til, og hvornår man kan bruge det. Ja. Det gør vi. Hej, jeg hedder Fiona Fake Fame, og jeg hedder Diana Diamond Co, og vi vil vise jer vores outfit. Ja, det her er stjerneoutfit, som man bruger til Star Trek-fester. Ej, det var bare sjovt, det kan man da tænke sig noget sjovt til Star Trek-festen. Det var sjovt, ikke også? Ja, fordi der var jeg snakke. Oh my god. The bitch, oh my god. The game. I love the game. I just love the game also too. Det er vigtigt, ja. Yes. Det er lige så spændende. Sådan, okay. Men det skal vi ret lidt over. Det er important, må man sige. Ja. Og nu har vi vores leopard nummer 1 outfit på. Der er meget leopard i stigning, eller mønster, sådan noget. Ja, men vi har sådan valgt en bluse, der er nogenlunde mere hinanden. Altså den her måde. Ja, det er sådan. Ja, fordi den er meget lang. Ja. Og den har man på til nogle specielle privatfester. Det er meget vigtigt. Kun hos Simon Tank. Ja, så skal kun være sejt for at kunne gøre det. Ja. Altså kun til sejt i fester kan det være det. Hvis det er sådan ufede nogen, så kommer sådan noget. Så man sådan lidt lige overkanten. Så man sådan mere overdrevet. Ja, det må lidt mere stilet. Ja, det er sådan stille og roligt. Ja. Og så en masse halskede. Ja, så skal jeg have en masse halskede. Hej igen. Hej, her er vores gepard. Gepard? Åh, fordi der er leopard. Gepard, det er leopard, det er geopard, ikke? Okay, jeg skal nok sådan. Man kan altså ikke være kun og geopard samtidig, fordi... Okay, så nej, det er okay, den er god. Det matcher ikke, vel? Og så, ja. Det er kun leopard og raccoon, der går sammen. Men det er faktisk rigtigt. Hvis man har rigtig succes med coontail. Ja, raccoon tail. Altså, man kan sætte record tail, men det er det bare ikke. Altså, der er sådan lidt bacon, ikke? Men det er ikke kun bacon, så den anden vej, hallo, altså, der er også noget bacon. Det er jo lidt bacon. Ja, men det gør det. Og der er også bacon i håret, altså. Altså, bitches. Ej, jeg vil give dig. Oh my god, gjorde du? Nej. Men jeg er så fame, jeg kan sige det, jeg faktisk tror på det. Oh my god, oh my god. Vil du klare dit look først? Altså, mit look er meget enkelt lige nu. Det er mit sommerlook. Altså, vores team er lige sommerlook. Ja, det er sommer. Jeg har bare taget min diesel-nederdel, fordi man skal jo være lidt team og gå. Eller det er faktisk ikke diesel, jo, min diesel-nederdel, og så har jeg klippet den om, så det er bare så langt igen. Fordi når man er team, skal man være lidt sluttet. Ja, men man skal også komme op til det, og skal man også til sin egen stil. Det har jeg gjort nu, og faktisk, hvis man skal være rigtig team, skal man faktisk se på. Ja, det er vigtigt. Ja, så det er mange, jeg har tjekket mange billeder, det er der prøver, ikke? Ja, men det flasher sådan her. Men bare... Det er også det, som der er godt. Jeg skal have den sådan sådan bare lidt andet. Jeg har også taget sådan en masse farver, det kan man godt. Det kan man godt, som jeg ikke. Men husk altid masser af halskæder. Og langt hår, langt hår, ellers går det bare. Hej igen. Hey. Hvad så? Nej, det var færdigt. Jeg har taget et drop-trøje på. Men drop er sådan lidt gammelt scene, så lad mig ikke drop det. For at prøve at sige, det er noget. Så har jeg den her på, fordi det er ret brutal. Ikke altid? Ja. Den kan man købe i UK og Black One. Det er vigtigt for den, så den bruger meget. Ja. Nej, men jeg har taget en skjorte på. Altså, det er virkelig vigtigt scene at gå med. Det er store mandskjorte, ikke? Og så har jeg taget den her på, den er ret mainstream, men altså, det var også startede. Ja, altså, men altså, den her, den har jeg købt i Dayers. Fordi min mor tvang mig til at gå derind. Altså, normalt kan jeg ikke godt lide at gå derind. Jeg går kun en start. Ja, det er bare sådan, jeg er ikke, fordi det er så stort. Ja. Men så fik jeg den der ind til 300 kroner, og det er virkelig værd at købe den. Den er billigt. Det er billigt, for når man går med langt til. Ja. Og så har jeg taget min kat på, som jeg er meget, meget glad for, fordi at det er Batman, og det var ret fint, ikke? Så det er ligesom Star Trek. Ja. Ja. Men hvad er det nok for det her? Nej, mange stadig kjolerne. Gør det på? Ja, så er vi færdige i hvert fald. Okay. Der er det sidste. Ja. Okay, og det sidste outfit, og du starter igen. Det er ret meget fedt. Det skal jo være sådan lidt fint, men ikke for meget, så kortkjoler. Kortkjoler, eller sådan lidt, ja, kjoler. Det her er sådan rigtigt, hvis du virkelig skal til at sige party. Ja, så er det vigtigt, så er det vigtigt, at skal have ryggen, så er det rigtig pænt. Ja, min er ikke så pænt, fordi at det er faktisk sådan her. Ja, men det er sådan noget. Ja, så er ligesom vores geopard. Ligesom den her. Er det leoparden, ikke? Jo, det er den her. Ligesom leopard, ja. Hvor man kan strække ud. Det er meget, meget fornemt, alt det der. Fordi, ja. Så husk det, og vær fint. Og næste gang vi laver en update på vores video, så er det Instagram, vores hår, eller vores makeup. Og to all of fakers out there, just screw you, get a life, or at least a hobby. Oh yeah, our real MySpace is, our real MySpace is, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 1. So, add us. Bye. And this is a real YouTube. Virkelig fail.